Med avanceret søgning er der ikke noget, du ikke kan finde. Det du gør for at virkelig at være helt præcis i din søgning, hvis nu for eksempel vi antager, at vi gerne vil finde alle de byggesager, hvor i der indgår nedrivning, så skal vi herind og sige avanceret søgning. Og hernede kan du se, der kan du vælge, hvad det er, du vil søge i. Du kan søge i dine rapporter, i dine opfølgninger, i dine notater, anything. Her er vi jo specifikke og siger, at vi skal ind og kigge på alle byggesagerne, og så skal vi finde de byggesager, hvor i ordet nedrivning indgår. Vi skriver her nedrivning, og vi trykker på søg. Og det den gør, det er, at den går ind og ser på samtlige byggesager, uanset hvor i teksten det måtte være, og finder de byggesager, hvor i ordet nedrivning indgår. Og her kan vi se, at i denne uges byggesager er der altså 4, hvor i ordet nedrivning indgår. Du vælger byggesagen, og så tager du den ellers derfra.